Mit navn er Daniel Andersen, og jeg kommer fra Smørum i Egedal Kommune. Jeg har valgt filmlinjen, fordi jeg synes, det er spændende at lave film. Jeg kan godt lide skuespil og at klippe film, og det er jeg pænt awesome til. Ellers så har jeg prøvet det et par gange i folkeskolen, og det gik sgu egentlig også rimelig fint, så hvorfor ikke prøve det på Fårevejle også? Ellers så forventer jeg ikke forfærdeligt meget af filmlinjen her på Fårevejle. Måske en Oscar eller 2. Ellers så måske bare generelt finpudse mine ellers veludviklede evner en lille smule. Men ellers så skulle det ikke være mere. Og så skal jeg ligesom lige købe. Hey, der er nogen, der bliver voldtaget derovre, der skulle måske tage at filme. Jamen jeg ved, jeg er populær. Så er med for helvede. Se, der er nogen. Det er nogle mennesker. Det er så tørt, fuck! Se, de kender mig alle sammen. De er stadig ikke lige så populære som jeg er, men det Han er stadig en dum, fuck. Hey, jeg skal da have. Jeg ødelægger alle videoer. Det er som mit eget crib. Her bor jeg sammen med The Jonathan, The Bad Man, The Jonathan. Så har man, som I kan se, så bor jeg som en rockstar. Jo, der er nogen, der kan. Der sover jeg hver dag. Ej, ikke hver dag, nogle gange. Der sover jeg slet ikke. Og så... Ja, der er nogen. Der er nogen, der kan. Ja, det... Jeg lever livet fuldt ud, fordi sådan er det. Bare uden alkohol og smøg. Det må vi gerne ikke. Så er lokummet her. Det var vist det.